Hej folks, velkommen til den her video. Jeg går ud på min vej, og så skal jeg lave nogle fodboldtricks. Vi har selvfølgelig kongen af ham selv. Nej. Mars. H. Og jeg tænker, vi starter ud med at lave nogle finter. Og så til sidst i dag. Kommer jeg til at vise Neymar rigtig virkelig gode skill. Husk at like og subscribe og tryk på klokken, så vil jeg blive rigtig glad. Jeg tænker, vi går i gang nu. Jeg kommer lige til. Jeg skal lige vise jer. Ved I hvad med Antonio Sten fra Brasilien? Nu spiller han i United. Han er højre kant. Han har fået gul kort for at lave en fint i bare kampen. Så er hans trøjner blevet sur. Jeg kan lige vise jer, fordi det var den. Jeg tror ikke. Folkens, det var den her. Han gjorde bare sådan her. Der kommer en aflevering, så gør han sådan her. Og det får en gul kort for træneren. Og så bliver han taget ud af træneren. Hvis I lige skal se en kvinde, så kan jeg lige vise hende. Så er jeg klar. Det er en, jeg skal øve på et kort for at kunne lave. Hvis man skal blive god, så skal man kunne lave sådan en her. Hvis du vil blive professionel, så kan du også prøve at øve at gøre sådan her. Kan du se? Prøv at se dine fødder. Så du starter en med at stille udfra. Så sparker du den sådan her ind. Og så til sidst, så kan du gøre sådan her. Så gør du sådan der, og så gør du sådan her. Og der skal sådan være et bold i mellemrum cirka, for det har sådan agtigt, for du kan gøre det. Og det kan du gøre i en kamp. Nu vil jeg nærme mig lige om, fordi så kan I se, hvordan I gør. Fordi i en kamp kan du bare gøre sådan her. Der er også mange, der gør, at du lige at lave laboratorietræning. Men det, der er smart ved det, det er, når du gør sådan her, så snyder du modstanderen med, når du gør sådan her. Han skyder den der, men så når den rammer herinde, flyver den lidt i derovre. Så er modstanderen løbet til den forkerte side. Prøv at se. Hvis I lige skal se Vinicius familiær, det kom. Bolden røg lige ud af billedet. Skal jeg lige vise hende? Hvis du lærer at familiær, så skal du skiftevis sådan her. Ramme jorden, spark op. Og skiftevis bruger du begge ben efter hende. Når du er blevet god, så efter at prøve at bruge en hånd, i stedet for at gøre sådan her. Prøv at gøre sådan, i stedet for at gøre sådan her.
Hvis jeg prøver at gøre sådan her. Og så på, hvis du gerne vil have den af at flyve, så skal du starte med at lægge bolden. Så triller du den tilbage, og så, og så fordi, når bolden triller tilbage, så løfter du den. Så kan du løfte den. Så når den op til dig, så ligger den tæt op. Så når du, og så når du har, og så skal du efter, øv det her nogle par gange. Og så lige starte med at få den op, og så jonglere lidt. Hvis du vil lave tre træk, så kan du også gøre sådan her. Prøv at se på min fod nu, hvad jeg gør. Og du kan også fail så og stort. Men du kan også lave den præcis. Sådan der. Jeg tænker, nu kommer jeg til at simulere lidt. Og så på et tidspunkt, så går det bare sådan her. Og så øver du to simuleringer. Og så... Og så kan du øve på dobbelt, så du starter med at tage en jonglering. Så tager du to. Og så tager du fire. Hvis du kan tage fire, tager du tre. Som I kan se det, så er det sådan en harbold, jeg spiller den rigtig. Og du kan også gøre sådan her. Så er det. Så skal den komme lige ind i billedet igen. Du skal bare starte med at trille den. Et. Og så skal du gøre sådan der. Så skal, når den kommer, så skal du gøre sådan. Så skal det, når den kommer, så skal, og du triller den tilbage, skal du gøre sådan her. Og så, som det ægte ser ud, så ser det sådan her. Men du skal altid starte med at få den præcis agtig. Så du, så den ligger lige præcis til den. Og det kan du også komme til at gøre nogle gange per stykke. Så du kan også gøre, og når du bliver god, gør det bare sådan her. Glad. Så den 29. december, der unboxer vi EA server. Nej, det gør vi faktisk den 29. december, eller den 30. december, der unboxer vi noget. Hemmelig, like den her video, for vi laver noget med den. Så husk, træn den jongleringer og den der. Og så når du bliver god, gør du også sådan her ved den der trækscene. Så gør du bare sådan her. Og så kan du bare lige... Tusind! Jeg skynder mig ind i billedet. Igen. Så når du bliver god, gør du bare sådan her. Og så bare sådan lige videre. Husk at give den her et like. Og husk at subscribe ned på den røde knap. Ned på den røde knap lige der. Nu tænker jeg bare, jeg laver ikke så meget lyd, nu laver bare finder. Så tænker med, vi lukker af, og så viser jeg ned i marskillet. Det kommer nu. Jeg tror godt, der er nogen, der kender det først. Så skubber du den op. Og så efter. Så kommer den sådan.
og så tæmmer du den. Det så, så gør du sådan her. Nemmere. Jeg ser, at der er mange, der gør sådan her. Der er mange, der er nogen, der ikke kan finde ud af at lave dem. Og der er også mange, der gør sådan her. Og så kommer den. Og så kommer den alt for langt væk. Og der er også nogen, der kan finde på at gøre sådan her. Og så løber man efter den. Men det rigtige at gøre, det er at gøre sådan her. Jeg tænker, hvis I ikke kan se min ansigt, så jeg tænker, det var det for i dag. Vi ses faktisk i næste video. Husk at trykke like og subscribe og abonnere. Og tryk på klokken. Vi ses i næste video.